Åh, herre. Fifi's madvild. Denne del af skoven er engang med på kortet. Vær nu ikke fjollet, Bertie. Du står under kongelig beskyttelse. Jeg har ører som en hø og øjne som en flagermus. Der sker os ikke noget. Fanget. Hvem er du? De kalder mig Cupcake. Godt, Cupcake. Jeg er en tapperprins på en heroisk mission. Slip mig fri og øjeblikkeligt. Nej, I har set min lejr. Jeg kan ikke lade jer gå. Men hvor længe skal vi så blive her? For evigt, eller så længe I kan overleve i det mørke hjerte af junglen. Væske er det vigtigste. I er nødt til at genbruge drik. Svækling. Bert, så du lige det? Han slog mig. Hvor våger du at lægge hånd på den kongelige pels? Vis aldrig svaghed, lille krisemasse.